ved. Gokken slipper endelig, og med en god kulør i ansigtet kan festen komme videre. Og det betyder en løbetur mere til buffeten. Det bedste ved hovedretten var helt klart kødet. For jeg er uddannet hos en slagter, så jeg elsker kød. Det var ikke lige helt efter min smag. Det var lidt for let mad. Det skal blive interessant at se, hvad Grethe Stine selv husker op med til citruller. Måske er den kritiske dommer lettere begejstret, når det kommer til underholdning. Første tale holder Bob Claus, og noget tyder på, at han ikke kun er beruset af kærlighed. Du vil gerne holde kagen til konen. Det der med, at det nu er Claus' kone, jo, men jeg hører bare det der udtryk, at vi kalder det kone. Og hvis Bob melder sig på et styr på sit manuskript, er vi klar til at fortsætte. Det er så meget, at du skal rette i det, jeg ved, at der er på skoleland imellem. Jeg er rigtig stolt for at kunne finde en fantastisk kone til dig. Du har skabt et helt fantastisk sted at være. Fantastisk. Det er dejligt. Der er ro, der er balance i din krop. Det er fantastisk. Om det er manuskriptet eller for meget alkohol, er uvist. Men talen bliver der noget improviseret. Ja, skål. Og med en